Finanschefen tilbyder i mit hoved alt det klassiske, som et bogholderi kan tilbyde. Derudover så tilbyder finanschefen også nogle løsninger, som er skræddersyet til min virksomhed. Jeg hedder Martin, og jeg er ejer af Konsulenthuset. Mit samarbejde med finanschefen startede egentlig ved et regulært jobopslag. Jeg havde en samtale med den daglige leder af finanschefen, og de løsninger, han kom med, passede rigtig godt ind i mit iværksættergen, da jeg har brug for på nogle områder at være kreativ, hvis man kan sige det sådan, i forhold til at administrere personale og regnskaber. Forstået på den måde, at jeg er uddannet socialpædagog, jeg er ikke uddannet til at med regnskab og tal at gøre, så derfor har jeg brug for en, der kan lave nogle løsninger, nogle kreative løsninger til mig, som er nemme at tilgå for sådan som mig. Og det var finanschefen virksomhed, der kunne tænke det. Finanschefen er en af mine som øverste ledere tætteste samarbejdspartner. Forstået på den måde, at jeg har kontakt med finanschefen flere gange om ugen. Det kan være i forbindelse med månedsrapporteringer til min bestyrelse, det faktureringer til. Det kan være i forbindelse med medarbejdere, der skal enten afvikles eller opstartes. Så på den måde så er jeg i ugentlig kontakt med finanschefen. Det fungerer rigtig, rigtig godt. Det vil jeg sige, det er de parametre, som jeg trives rigtig godt ved. Det er, at der er en tæt dialog, hvor man kan altid komme forbi deres kontor eller ringe til dem, hvis man lige mangler et svar eller en guiding på et kingdom. Så for mig er det daglige samarbejde med finanschefen er virkelig højt karakter, og måske man gerne vil arbejde sig over på en mere digital løsning, som jeg godt kan lide, at meget af det er digitalt og online-baseret. Jamen, så har jeg ikke oplevet andre bogholdere, der kan gøre det lige så godt som finanschefen.